80% af alle billetter bliver aldrig solgt. Det har vi gjort noget ved. Vi har nemlig lavet Billetto Advertising. Med Billetto Advertising, der annoncerer vi dit event, og det er lavet på en no-cure, no-pay model, hvilket vil sige, at du kun betaler, hvis vi sælger ekstra billetter, som du ikke havde solgt, hvis du ikke havde brugt Billetto Advertising. Det fungerer på den måde, at du slår Billetto Advertising til inde på dit dashboard, og når du har gjort det, så tager vi dit event, og så annoncerer vi det på alle marketingskanalerne. Så vi annoncerer dit event på Facebook, på Instagram, Google, TikTok, og dertil så gør vi også brug af dit event i vores nyhedsbreve til alle vores mange billetkøbere. Oven i det, så kommer det også til at blive pushet på vores hjemmeside. Så hvis jeg som billetkøber, hvilket jeg også nogle gange er, hvis jeg går ind og søger på et event, som minder om det, som du har live, så vil dit event faktisk blive pushet op. Mens du har Billetto Advertising til, der er det også super nemt at få et overblik over, hvordan det går inde på dit dashboard. Du har nemlig en oversigt over alle kanalerne, hvad for nogle kanaler, som der er kommet kliks fra, hvad for nogle kanaler, der er blevet solgt fra, og du kan nemt tænde og slukke for marketingskanalerne, hvis du eksempelvis hellere vil have din annonce på Instagram eller TikTok eller omvendt. Med andre ord, Billetto Advertising er altså risikofri markedsføring, hvor vi håndterer det hele, så du kan fokusere på det, som du har lyst til, nemlig at afholde dit event. Så skal vi så nok sørge for at få boostet billetsalget. Du kan prøve det med det samme, helt gratis. Du kan også give os et kald. Vi har nogle customer success folk herinde, som hjertens gerne vil hjælpe dig i gang. Men ellers så er det faktisk bare at trykke aktiver på knappen inde på dit dashboard med Billetto Advertising, og så er du faktisk kørende.